altså en succes for mig, det var, at jeg fandt ud af, at med altså vedholdenhed, der kan du godt skabe en online forretning, hvor du altså omsætter fornuftigt. Ja. Der Mm. startede hele eventyret. Men succesen var jo så, at jeg fandt ud af, at selvfølgelig med sparring fra dygtige konsulenter og også venner og bekendte, som allerede var i branchen, men at man kan vækste. Altså, det kan lade sig gøre. Ja. Altså, det er muligt at starte en forretning online og tjene penge. Altså, Ja. Hvordan føles det? det føles jo mega godt. Hvad kan man sige? Altså, jeg var måske også en succesoplevelse. Det var måske også, at jeg havde ikke regnet med, at der var mange, der syntes, at navnet var godt, og det var meget sådan tilfældigt, at det lige, eller ikke tilfældigt, der var nogle tanker bag, men at det blev taget meget godt imod. Jeg havde heller ikke regnet med faktisk, at det blev taget så godt imod. Altså, Hvad var dine tanker bag det, når du siger, at du havde ikke regnet med det, at det blev taget så godt imod? Men altså, det henvendte sig ret bredt. Jeg ved ikke, altså Ocean som navn. Jeg fik bare rigtig meget feedback på, at folk de kunne virkelig godt lide navnet, og de synes, det var pænt. Og, altså sådan, det føler jeg, at det var en succes, at sådan noget, jeg havde valgt, som jeg synes var pænt og klingede godt, at det var noget, der blev taget rigtig godt imod. Ja. Fordi det var jo egentlig bare et navn. Altså, men det, folk kunne godt lide det. De kunne relatere til det. Og hvad skete der så undervejs? Jamen altså, der skete jo det, altså jeg havde en forretningspartner, og det var et rigtig godt samarbejde. Vi blev så enige om, at vi skulle åbne en ny forretning ret hurtigt, efter et halvt år. Altså Det gik et andet sted? Ja, det gik meget fint i Sønderborg, og blev enige om, at vi skulle åbne en i Herning, for der var allerede noget grobund for det. Og vi åbnede på gågaden, i et lokale, som havde en rigtig fin glasfacade og alt sådan nogle ting. Altså det var virkelig toppen.